Got knocked. Jeg kravler safe her. Ja, det er over hjørnet, det skulle ligge der. Ja. Har du lidt ekstra bandage, så kan jeg godt tage min oven. Jeg har first aid kit, så jeg tror det bare. Det er det eneste, jeg har. Og så står bare også lige en painkiller. Hvor er det gode. Der er en close her. Ja, det er der. Close room. Nice. En hand. Er du god? Oh my god, jeg skal have fuck, jeg har ånet der, hvad? Hold har du noget?